dag nu, du. Ja, det er lidt dårlige nyheder, guys. Min rival er nu langt foran mig. Han har slået Collector, han har allerede... Jeg tror, jeg har lige set videoen. Det var fucking Watcher Knights, du var til, ja. Hvilket jo selvfølgelig er utroligt pinligt for mig. Hovedsageligt fordi, at han har sådan... gjort det på 120 dage mindre, end jeg har. Så det er jo selvfølgelig lidt en... en akavet ting. Men ja, det skal jeg leve med. Jeg kommer sikkert til at leve med det i lang tid. Fordi at no way, jeg kommer overhovedet til at nærme mig Collector. Og med den track record, jeg har. Fuck, jeg spiller virkelig dårligt for tiden. I mean, det er ikke rigtig sådan... nyt. Men det var... ja. Jeg er også, I don't know, bare sådan ud af en 50-50 chance, så grabbede jeg min, min gamle controller. Nu siger jeg gamle controller, men du ved. Den ikke nye controller. Jeg kan godt kalde den gamle, den er sat sammen med fucking gaffetape. Fuck. Yeah. Så det føles sådan unaturligt, ikke glat. Sådan, jeg har lyst til at sige fedtet, men det er ikke rigtig fedtet. Det er bare sådan... fedtet, ja. Ja, nej, I don't fucking know. Så ja, lidt pressure. Det er også, I mean, nu kan jeg ikke rigtig... Du ved, jeg har snakket om, at jeg gerne vil... måske flytte over til Path of Pain i stedet for. Det kan jeg jo ikke gøre nu, fordi så vil det se ud som om, at jeg bare quitter, fordi at han er meget bedre til game end mig. Hvilket selvfølgelig er en kæmpe løgn, som du kan se på den måde, jeg undviger dig. Ja. Men ja, nej, jeg føler pressure nu for at skulle klare Collector. Det er også, jeg er ikke nødt til Collector særlig mange gange i forhold til ham. Så jeg ved ikke om han gør det, men jeg træner ikke. Jeg spiller ikke mod bosses udover den her ene gang. Sådan, du ved, om dagen. Så de gange jeg har spillet mod Collector, det er de gange, som jeg har nået til ham her. Så, I mean, ja, yeah. Det er sådan lidt akavet. Det er også bare sådan en trend med, at jeg er sådan virkelig dårligt til gaming. Men du ved, så længe, ja, jeg wasted lige den sidste der, det er lidt trist. Så længe jeg har lavet, som om jeg er virkelig god, så kan det vel godt gå. Så længe jeg har det sjovt. Lille problem med, at jeg ikke har det sjovt. Ja. Og jeg ved ikke, jeg så, han lavede en eller anden strat med sådan, fuck hedder det. Du ved, den her nailer mod ham, jeg kan ikke huske hvad fucking har. Men den brugte mod Collector til hans små goons. Og det, ja, muligvis en meget god idé, som jeg ikke har tænkt over. Men I mean, om sådan 50 dage, når jeg når til Collector igen, så kunne det godt være en mulig strat, jeg puller ud. Jeg gider ikke dø til Gorb. Det vil være så trist, at
han får en helt ny rekord. Sådan overlegnet ny rekord, og så dør jeg til fucking Gorb. I mean, det ville være meget passende, men fuck Gorb. Har jeg nogensinde sagt, hvor meget jeg hader Gorb? Ja, yes, nu har jeg fuld HP. Nu kan jeg endelig kæmpe for ham. Yippie. Holy shit. Bro kan ikke combos. What the fuck? Oh, let's go, jeg kan gøre det sjovt. Jeg kan gøre det sjovt. Dude, yo. Okay. Alt negativt, jeg har sagt i dag. Lige meget. Jeg kan gøre det sjovt. Dude, det er sjovt. Damn. Okay, buddy. I mean, det går vel decent nok indtil videre. Det er mere bare sådan, du ved, når man kommer op til dem der, som man aldrig nogensinde spiller mod, bliver man ikke noget op. Bruh. Jeg glemmer tit, at ham der Gunn, han rent faktisk er en rigtig boss i Hollow Knight. Jeg kan ikke huske, hvor man kæmper med ham overhovedet. Jeg ved bare, han eksisterer. Og det var det billede, han selv ender, jeg ved. Okay, never mind. Shit. What the hell? Okay, jeg føler mig meget overbevist om, at jeg har nok solgt til at lave down dash ting. Men nej.
Holy fuck. Damn. Jeg kan ikke ramme. Okay, bro, få lidt mere tæsk, god damn. Binder. Jeg gik over på den forkerte side, det er så meget, jeg kan vide. Beklager, gutter. Okay, jeg ved ikke, hvordan han havde så lidt HP tilbage, men jeg klager ikke. Okay. Okay, bliv klar til at få fucking tæsk. Jeg gider ikke dit pis længere. Og med tæsk, så mener jeg, jeg skal lige heal 2 sekunder bare. Yep, get fucked. Jeg tror muligvis, jeg godt kunne finde på at fuck den her virkelig meget op, fordi at jeg har gammel controller tilbage. Og du ved det der med directions. Oh, what the fuck? Bro, pre-file, det er en død. Shit. Okay. Og jeg tror bare planen er ikke at fuck rundt her, fordi det har jeg mødt min demise på alt for mange gange. Så lad os hellere lade være. Okay. Bro havde literally et HP. Okay. Så mildt trist, at det tog mig sådan 4 slag for ham. En gang. Men det synes jeg heller ikke, vi skal snakke om. Goddamn, jeg fucking cancelede den der, fordi jeg var alt for bange for at blive ramt. Meanwhile, den var ikke engang tæt på, at ville have ramt mig. Okay. Okay.
hvordan kommer jeg igennem det der? I don't know. Ren held. Det er første gang, det nogensinde har sket noget. Så, oh my god. Ja, nej, jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte, at jeg ville komme ud af den der med en net positive. Okay. Oh, let's go. Det var meget akavet. Det synes jeg ikke, vi skal snakke om. Okay, okay, okay. Et hit kunne have gjort det, men det ville ikke være sejt. Den her kunne jeg muligvis også godt fuck op i og med, at der skal rimelig hurtigt, rimelig præcis movement til. Som jeg ikke ved, om den her controller har i så længere. Man, come on. Jeg giver denne, denne mesterværk af en controller the benefit of the doubt. Okay, okay, okay. Nu trækker jeg min strækker min arm op, og så ved vi det er alvor. Jeg er rent faktisk bange for at dø her, fordi jeg bare gerne vil nå sådan en dag snart, hvor jeg rent faktisk når hen til Collector. Ikke engang slår ham, bare når hen til ham. Fordi det var virkelig trist, hvis jeg bare mistede mit collector game. Og med collector game mener jeg game til at komme hen til collector. Der er i ingen fremtid, at jeg nogensinde vil slå ham. Jeg tænkte, at jeg ville sige et eller andet med sådan, jeg har ikke mistet noget HP endnu. Det kan da godt være, at det kommer til at gå okay, det her. Og så sekundet, jeg gør det, så mister jeg bare et HP. Det er lækkert. Ah, og begge mine shrieks misset. Let's go. Okay, så de havde alle sammen sådan et HP. Okay, I mean, jeg tager det. Det var den fight klarede jeg vel, okay. Tid til smerte. Jeg føler virkelig ikke, at mine reflekser er gode nok, når det kommer til sådan down spell gutten. Du ved, når han lige spawner igen. Men I mean, et win er et win, come on. Okay.
Nu synes jeg lige, at det går fedt, det her. Jeg burde virkelig bare sådan skifte controller. Men nu er jeg committed. Min gamle controller er i min hånd. Jeg har haft et rimelig okay run den her gang. Det kan selvfølgelig ændre sig, du ved, on a fucking dime. Men I mean, indtil videre så ser jeg kun, at det er controllerne, der gør forskellen. Okay. Sure. Damn, fucking fik tæsk. Okay. Yep, klæder jeg ikke. Okay, det her klæder jeg over til gengæld, what the hell. Okay. Nu synes jeg lige... Det kan gå lidt for vidt, det her. Jeg skal kæmpe mod Shio med 1 HP. Var det ikke også det samme, der skete i går? Fuck. Okay, lav Lilla, please. Ja tak, ja tak, ja fucking tak. Oh my god. Holy shit, hvor... Jeg forventede 100% at fucking dø der. I mean, I'll take it. Holy shit, der er han. Lad mig heal endnu mere, selvom jeg fucking bombede mig. Okay, bro, for tæsk, hvad sker der? Okay, det var virkelig meget min egen skyld, det der. Okay. Jamen, bam, binder. Okay, sure. Det er faktisk en rimelig god tid, jeg har, tror jeg. I mean... What the hell? Okay, jeg takker dig for den mercy, du giver mig der. Men det er altså... Du cutter mig sgu ikke meget slag, det må jeg give dig.
okay, okay, okay. Vi kan komme tilbage. Jeg ved ikke, hvorfor han insisterer på, at han skal fucking... Noget af det, ja, fucking noget af det, let's go. Okay, please ikke være nummer to gange, jeg dør til denne dude. Jeg kan ikke engang huske, hvad hans navn er. Så shameful er det. Okay, det var to solide hits, jeg fik der. Det var en decent hit. Det var virkelig decent hit. Hvordan har han ikke... Har han bare givet op? Han vil gerne hjælpe mig, eller hvad? Damn! Bro er hjælpsom i dag. Holy shit. Damn. Yo. Fucking skud ud. Det var en så nem fight. Jeg skulle dashe en gang. Den ved jeg meget selv om. Please, nej. Jam, fuck. Fuck, jeg havde mig en spawner på mig. Oh, what the hell? Bro gik fra at spawne én ting til at spawne tre ting. Og de der bros, de hoppede bare tilbage. Hvad? Okay. Okay, yeah, thumbs up.